Men ja, man kan godt mærke, at man bliver bedre til spillet, når folk ikke sidder og råber af en. Ja. Apropos det, hvor længe regner du med at streame efter? Indtil en gang i aften. Jamen, så spørger jeg noget andet. Hvor længe regner du med, at du vil have mig også med? Hele stream. Nice. Der var en jeg har aflyst min stream i dag. Ja? Du er dårlig, hvad? På til stream, man. Du er så ringen, hvad? Hvor fuck? Fuck, hvor er det vildt, man. Nice. Fuck, det er vildt. Okay, nu spørger jeg lige, tog du dem alle sammen? Jeg tog alle i headshot. Holy shit. For så stream. Hvor er det vildt. Og så skyder han også sidst. Gik I alligevel? Shit. Report. Jamen, jeg har